Et sted ude i Ebberup, hvor sammenhold gro, der har jeg mit yndige bo. Tralalala, tralalala, der har jeg mit yndige bo. Ja, det er underligt. Ja, det er. Og sætte her og lige pludselig være nået den alder her, hvor det er os, der skal sætte og passe på, at tingene ikke bliver glemt. Ja. Jamen, vi er jo sådan ved at være nogle museumsgenstande. Det er svært at erkende. Så var der var også Damjuk. Ja. Ham kan du godt huske. Ja. Johannes. Han var også lagt der jo. Ja, det var jo. Ja. Med mere. Han blev også ejendomshandler til sidst. Ja, det gjorde De boede nede i Spinderhuset jo. Ja. Johannes Spinder blev her kaldt jo. Ja. Og han, når han hed Damjuk, det var ikke særlig pænt, det var for det, han stammede. Ja. Han kørte med kø, og der var han kommet hen til, han kørte med altså en hestvogn, det er nok ved under lige bagefter. Så var han kommet ind til Karetmand henne i Voldtofte. Ja. Og så havde sådan en lille rød hest, en russer, som de kaldte dem. Ja. Og han var blevet bange for et eller andet, så det stak af jo med vogner det hele, men Johannes han nåede lige at få fat i en gren på et eller andet kastanjetræ, eller hvad det var. Så han blev hængende. og så svendene, de kom jo ud, og de fik Johannes pillet ned, og de fik stoppet hesten jo, og vogner det hele. Og så ugen efter, der kom han igen med kø, der havde han en anden hest for. Ja. Og så sagde de, nå, hvad det er Johannes, hvor er der en lille rød hen? Hun ligger sgu ind i kassen, sagde han. Nu snakker det, så er det også sjovt, fordi man kørte jo altid med hester, altså mine bedsteforældre. De startede jo op i Gamle Ebberup i et lille hus deroppe. Ja. Og de kørte selvfølgelig med hest og vogn jo. Ja. Men så der i omkring 1920, så kom far jo hjem, og så skulle de have en bil jo. Nå. Og det fik de jo så også. Og det der med, at sådan en hest, den gik og pruttede, og hvad den nu gjorde, ikke også, og så kød, det var ingen problem. Nej. Men altså sådan en benzinbil, og så kød, det gik lang tid, inden det blev accepteret. Det andet var selvfølgelig også mere naturligt. Det er jo en trehjulige cykler, de kørte på banen med. Altså ikke sådan nogle udflugtscykler, som der er nu, men det var jo, når de skulle ud til signal, det var samtidig, de skulle ud, og de må da kunne hejse der op og ned fra stationen. Det kan jeg ikke rigtig huske, men i hvert fald så skulle de samtidig ud til signalet. Og vores nabo, han var portør dernede, så det var samtidig, vi var med, når han skulle derud på den her trehjulige cykel. Han hed portør Madsen, og han var også med på billeder dernede. Der var billeder af hele stationspersonalet og postene. Der var han også med. Og tog videre mod Ebberup med, vi kaldte det altid Bumletoget. Det var et meget gammelt tog, som havde en perron. Og da vi nåede så langt, så vi kunne se bedstemors hus, stod hun gerne derude og vinkede til os. Og vi syntes selvfølgelig, det var altid, at man fik helt ondt i maven. Sådan havde man glædet sig. Og til selve fødselsdagen kom hele den store familie. Der var 10 søskende i familien. Min bedstefar døde af den spanske syge, da han var 40 år. Og så hun har opdraget de her mange børn derfra den tid. Der var 4 ukonfirmerede børn, så der var stadigvæk meget at se til. Men de var rigtig gode til at hjælpe hinanden. Og drengene tog sig af jorden, og pigerne hjalp til, når de sådan var hjemme og kunne give en hånd med. Så de har været meget tæt bundet, de søskende i den familie. Til sidst så sagde jamen, jeg tror nok, jeg bandede. Jeg sagde, hvorfor fanden får jeg aldrig taget prøve af mine varer mere? Det gjorde vi da altid førhen. Jamen, det kunne jeg jo være sikker på, det vil jeg også få nu. Nå, jamen, det var jeg da glad for, men så forsvandt hun. Så kom der så en mand, jeg tror det var om onsdagen, og der havde jeg lidt rester af medister og
forskellige slags pålæg og lå enten vakuumpakket eller i fryseren, og det fik han så glæde med. Og så kom prøverne så tilbage til mig jo, og der stod så ved alle prøverne, det var særdeles tilfredsstillende og samlet vurdering meget flot. Og det var jeg selvfølgelig glad for, det var bedre end jeg havde tur håb på jo, men. Og så gik der så et par dage, så kom hun så igen der, og der må jeg sige, der havde pivlen det andet lyd. Der sagde hun, goddag slagter, ja, vi har jo så set dine varer, eller prøver der, og hvordan i alverden beder du dig dog ad, sagde hun. Vi går her og giver længere og længere snor alle vejen, fordi man siger alle vejen, det kan ikke lade sig gøre. Og så undskyld, jeg siger det, så går der sådan en lille gammel slagtermester herned og har ingen bakterier i sin varer. Det, for sjov skyld, så prøvede jeg at tale sammen. Ja, du tror ikke, det passer. Så var der 40 butikker og håndværksmester, bare i Ebberup. Og der var i hvert fald 4 benzintanke. Og der var ikke så mange biler, men nu, når der er mange biler, så er der ingen benzintanke. Sådan er det. Der findes i verden vel sorg og strid, men de kommer aldrig til Ebberup hid. Tradalalala, tradalalala, men de kommer aldrig til Ebberup hid. Og skulle de komme til Ebberup en gang, så jager vi bort dem med latter og sang. Tradalalala, tradalalala, så jager vi bort dem med latter og sang.